Well, hot damn it. Altså, Fucking fire. I har jo sygt mange penge, ikke? Du kan bare begynde at smide random fucking, hvad hedder det? Bare smide random, hvad det hedder? Water strikes. True. Drop mig lige jeres penge, så smider jeg også water strikes. Airspace er bare crowd. Airspace er bare crowd. Eller ja, Jeremy. Ja. Under den. Der. Er det nok? Er det nok? Ja. Okay, godt. Jeg dropper lige 3K, så jeg i hvert fald... Nej, det her, der er en her! Han er over eller down? Og precision. Vi skal væk her. Vi tager en stealth revive, Fuck det der. Ja, så er jeg fuldstændig wrecked, mand. Sker der? Gas, mand. Sig mig engang, hvad helvede foregår der her? Der er et helt hold her. Der er et helt hold, der kommer her. Shit. Og vi prøver at cover det her, så. Vi hygger os heroppe, og så færdig. Jeg er ikke Er du sindssygt? Jeg lyder lidt pressende. Jeg cracker lidt. Det er også blevet en, og han er under os, han er på vej op, tror jeg. Den er hernede. Nej, hvor er det ulækkert. Jeg går ind her på Bøllebak. Den får en gammeldagse. Der Få en gammeldag. Han er her, Der er en han kraft. er her. Han er hernede, mand. Jamen, han er i de der cirkelting der, du ved. Få stadig en gammeldag. Bare ikke så en looty, hvor en looty er det færdigt.